Danmark er et godt samfund. Et af de bedste, der findes. Et af de bedste, der findes. Den følelse, der kommer til mig, er en stolthed over at leve i et land, hvor vi tager os af hinanden. 2001 til 2005 er antallet af fattige danskere steget fra 164.000 til 212.000, altså en stigning på 48.000 fattige på bare 5 år. Regeringen har fremlagt et klart program. Fattigdommen i Danmark er vokset til over 300.000, siden den nuværende regering kom til i 2001. Og vi har gode muligheder for at følge vores drømme og frihed til at forme vores liv. Staten vender det blinde øje til de svage og landets problemer. Danmark er et godt samfund. Et af de bedste, der findes. Jeg er misbruger. Jeg er helt klart misbruger. Stofbrugere bliver yngre og yngre. Det er en flugt fra virkeligheden. Danmark. Et vidunderligt land. Hvor børn kan vokse op i tryghed. Hvor kvinder har frihed til at gøre, hvad de vil. Og vi er så stolte af det. Illusionen støttes internationalt. Vores fællesskab bygger på værdier, som vi har kæmpet for gennem generationer. Ansvar for det fælles. Frihed til forskellighed. Det er ikke værdier, et bestemt parti har patent på. Det er vores fælles værdier. Det er danske værdier. Kort før aktionsstyrke ud og rydde ungdomshuset på Jagtvej 69. Frihed til forskellighed. Hvor vi tager os af hinanden. Et godt samfund. Et af de bedste, der findes.
Gud bevare Danmark. Could it be worse? Lights